Altså, jeg tror, uden over at vide sådan helt, altså jeg har ikke læst det så indgående, men jeg kan se, der kommer nyere værker, altså Sam Harris og Richard Dawkins, tror jeg han hedder, som begge to beskæftiger sig med religionskritik, men ud fra sådan et meget, altså også sådan et entydigt negativt billede på religion, som næsten er, som om de er årsag til alt dårligdom i hele verden. Og det synes jeg, altså mange af de nyere religionskritikker, altså ud fra mit sådan lidt bare som kendskab til dem, synes jeg virker som om det er sådan en grundlæggende tese, at alle religiøse mennesker må være idioter, ikke også? Eller fundamentalister. Og det synes jeg egentlig er sådan lidt, det er lidt rimelig ureflekteret, og i den forstand har jeg svært ved at tage det alvorligt. Og det er i hvert fald ikke noget, jeg vil sådan, altså jeg har svært ved sådan rigtigt at kunne synes, at jeg får meget ud af det, og det er noget, der ikke sådan kan skærpe. Det er svært egentlig sådan helt tage seriøst. Jeg synes egentlig også, at en religionskritik, man kan, altså hvis man skal kunne tage den seriøst, så bør den også på en eller anden måde kunne tage det religiøse ærne alvorligt. Ja. Det må gerne være ganske kritisk at tage afstand fra den, men den skal alligevel sådan kunne behandle det